Shit, mand. Godmorgen alle sammen. I dag, der er det tirsdag den 11. maj. Og det er så underligt. Det er sådan helt mørkt, skyet og regner i dag. Og i går, der var det seriøst 20 grader og sol. Det er så underligt. Skal vi lige se, hvad der sker herude. Og ja, der larmer altid om morgenen. Som I kan høre. Nå, nu er vi lige her. I dag er det tirsdag. Jeg skal lige ind og lægge noget makeup. Ej, vand. Først så skal jeg lige have noget vand. Jeg har altid alle mulige vandflasker fyldt op inde i mit køleskab, fordi at for det første så genbruger jeg dem, og for det andet så er det meget hurtigere at bare tage sådan en her iskold en, når jeg er tørstig og sådan noget, fordi så kan jeg også gå rundt med den i lejligheden. Det er bare meget nemmere, end at så skulle sådan hælde vand op i et glas. Nej, jeg har seriøst så meget allergi. Og det, jeg har det ikke lige nu, for jeg tog en pille i går, ikke? Der er snart gået 40 timer. Men jeg tager de her piller, ikke? Og de gør mig så træt. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det er som om, når jeg tager den, så fungerer jeg ikke optimalt dagen, jeg tager den. Så nu prøver jeg lige at lade være med at tage den, også fordi det regner. Så ja, jeg har pollenallergi og græs, birk. Og så tror jeg helt klart også, at jeg har støvallergi. Fordi at hver gang der bare er lidt støv, så nyser jeg af helvedes til. Nå, i hvert fald, jeg skal lige lægge lidt makeup. Klokken den er 7:15. Ej, jeg har faktisk lidt travlt. Det er også fordi, jeg blev ved med at snooze den. Jeg stod først op 7:00, og jeg havde sat min alarm til 7:20. Jeg kunne bare slet ikke stå op. Ej, jeg glemte at skylle min den der acne-creme af. Jeg har fået en acne-creme af min læge, fordi jeg begyndte at få sådan lidt igen. Det er fucking irriterende, at det kommer sådan lidt tilbage. Jeg ved ikke, om man så godt kan se det på kamera. Altså, det er slet ikke, fordi det er slemt eller noget, men det er bare sådan irriterende, at det skal komme igen. Jeg er faktisk i en ret god periode lige nu. Det kan godt være meget værre. Det her er seriøst den bedste foundation nogensinde. Altså, hvis jeg gerne vil dække alt, så jeg bruger den her foundation. Den er fucking god, fordi den er meget let på dig, og så er den bare meget dækkende. Og jeg har min i farven M1 Punjab. Og så er den også bare mega nem at arbejde med. Altså, sådan, den er virkelig god. Det er jo nogle af mine sådan der sidste dage på gymnasiet, der er derfor, jeg tænker sådan, at jeg gerne vil lukke. Fordi det er bare sygt, at, altså sådan, wow. Nå, men den her video, den er også i samarbejde med HelloFresh. Og det er fordi, i dag så kommer min måltidskasse. Så jeg skal lave noget lækkert aftensmad i dag. Og så vil jeg snakke lidt mere om det senere hen i videoen, hvor jeg også har nogle lækre rabatter til jer, som også godt kunne tænke jer at prøve den her måltidskasse. Jeg har i hvert fald været mega glad for det. Jeg glæder mig i hvert fald til min måltidskasse kommer senere i dag, og så skal vi forhåbentlig bare lave noget lækkert mad. Men i hvert fald, hvis vi skal snakke om gymnasiet og sådan noget der, så er det jo en af mine sidste sådan rigtige uger her i gymnasiet. Jeg tror faktisk lige, jeg har en til. Og normalt så var det sådan, at vi var i skole en uge og hjemme en uge. Og det her, det burde være den uge, hvor vi var hjemme. Men det er blevet lavet om sådan, så også afgangselever, vi må komme tilbage full time. Og det er jeg fucking glad for faktisk, fordi at jeg fungerer ikke så godt virtuelt. Også fordi så kan man sådan der lige nyde den sidste tid. Fordi det er vitterligt sidste gang, jeg kommer til at gå i skole. Altså, vi trak også her i sidste torsdag, så det vil snart være en uge siden. Og jeg har faktisk filmet, hvad vores sådan der reaktion og sådan noget. Så hvis I godt kunne tænke jer at se det, så vil jeg da lige sætte et klip ind her. I dag er det torsdag den 6. maj. Klokken er lige ved at være 14, og det er der, vi får at vide, hvad vi skal op i afgangseksamlerne. Fuck, det er spændende. Er alle kommet ind på den der side? Nej, jeg mangler 7 minutter, guys. Og vi får også vide, hvad dag som er i Det gode er at få sin informatiklærer i SUP, fordi at han kender ikke en, hvad man er faglig i skolen. Og så kan han vurdere, at han ikke ud på, hvad man kan. Pia, 5 minutter. Hvorfor kan jeg ikke komme ind? Oh, nej, jeg kan komme ind. Hvor er det henne? Er nogen, der har et tykkum? Nej. Er nogen, der har en lomtykkum? Nogen, der har en lomtykkum. Okay, lad os lige aftage noget. Lige meget, hvad vi trækker, så skal nok gå. Ja. Okay, vi får alle sammen hue på, og vi skal også prøve det. Altså, min søster, hun fik 0-0 i huen, og hun fik hue på. Min søster, det er et eller andet hjernehaløjse nu, så det skal nok gå. Hvad var det? Har du en søster? Nej, det er for dramatisk. Jeg lige skal også. Nej, jeg gider ikke. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, reload.
Så ikke råb noget. Der står ikke noget. Der står ikke noget. Nej, okay. Mig er en antiklimaks. Typisk. Nej, jeg har faktisk kulde gysninger. Ej, sorry. Ej. Mit hjerte, det er faktisk så hårdt. Det står! Ej! Så men jeg kunne se, så blev vi rigtig, rigtig glade, og det var fordi, at vi var seriøst så bange for at trække virksomhedsøkonomi, fordi at, hold kæft, jeg var ikke særlig god til virksomhedsøkonomi, altså jeg ved ikke engang, om jeg ville bestå. Det ville jeg nok lige bestå, men ellers så, så skulle jeg også bare læse op på så meget, jeg skulle læse op på hele bogen, så det var bare så rart, at jeg ikke trak det. På grund af corona, så var der også nogle eksamener, der sådan der blev aflyst, så det jeg sådan overordnet skal op i nu, det er, at jeg skal op i skriftlig dansk her i slut maj, så skal jeg op i mundtlig SOP, som er den her store opgave, jeg har skrevet i 3.G, som jeg ligesom skal op og forsvare. Så skal jeg op i engelsk og afsætning til allersidst. Så afsætning bliver også min sidste eksamen, og det er den, hvor jeg får huen på. Og jeg får huen på den 21. juni, sådan kl. 15-agtig, og jeg glæder mig bare så meget. Og sådan næsten alle mine veninder får så hue på den 22. Og Sille og Aya, de får også hue på, så dem skal jeg også se de senere dage og sådan noget der. Og jeg tænker da, at jeg vlogger det hele, fordi at det bare er en fucking fed tid. Og så kan jeg også selv se tilbage på det, også fordi at hvis I gerne vil se sådan min studenteruge og alt det her studenterhalløj. Fordi at jeg glæder mig i hvert fald så meget. Det er simpelthen noget af det sygeste, og jeg går så meget op i sådan noget, jeg ved det ikke. Jeg glæder mig bare så meget. Okay, så klokken den er 20 minutter i 8. Jeg sidder lige og får mormad. Jeg har faktisk lidt travlt. Jeg er lidt fucked up. Så kom ud af døren. Klokken den er 9 minutter i 8, og jeg har lidt travlt. Jeg købte lige en bolle i Holms Bageri. Chokoladebolle. Den smager så mums. Jeg nåede det. Min time starter 10 over. Bro, vi skal have afsætning, som vi også skal op i. Så det var derfor, jeg ikke skippede første modul. Har I lavet det der Pandora? Ikke? Det har jeg heller ikke. Ja, men så kan vi da hjælpe med det. Ja, er det ikke? Jeg tror, at Katina har lavet det. Er det ikke i grupper, man Nej. Skal lave det? Nej. Nå, hun sagde bare, hun skulle hjemme og lave det i går. Jo, jeg tror ikke, vi skal fremme det. Jeg tror bare, vi skal tale det. Nej, men det er også derfor at vide. Det er ikke så vigtigt. Vi skal heller ikke bruge det til noget. Snøft, snøft. Nå, men vi sidder her med Laura. Og Snolly. Vinke. I modlys. Ej, godt lys. Selvfølgelig får vi det. Og det lægger også op til, at man kan starte med distribution. Så prøv lige at komme op. Det er nogle stikord til, hvordan vi kan analysere den her udfordring. Så piger, så skal jeg bare gå op. Tak også, hvad det er, du mener bag. Jeg er helt væk. Stort markedspotential i Kina, som ikke er udnyttet i fulde drag. Produktudvikling. Er det skrevet på? Nej. Er det din pastaret igen? Ja. Tager du creme fraiche i stedet for fløde? Mm. Vil du så lidt tyndere? Ja. Modværende. Klokken den er 9.45, og vi har fået pause. Jeg tror, alle sammen spiser vores madpakke nu. Det er rutine. Madpakke i første lektion. Men nu skal jeg faktisk købe min den der flaklinestol. Endelig. Har du ikke gjort det? Nej, men jeg skal overføre som en faktura nu. Så det er det, der skal ske. It's gonna be so nice. It's gonna be so expensive. Yes. Du får så meget hate for at købe den store. Der er et røgkrop, der måske med. Why? Min bankdame har ikke... Ej, seriøst, det er som om verden siger, at jeg ikke skal købe den. Det smager så godt, den her. Nu er klokken ramt 5 minutter over 10, og vi har engelsk, og jeg skal fremlægge. Wish me luck. Lige nu der har vi engelsk, og vi har lige fremlagt noget om modern slavery. Og vi repeterer, så vi sidder og laver en kahoot om det emne, vi har haft omkring South Africa. Så ja, den er vi snart færdige med, og så har alle i klassen lavet en kahoot om alle de emner, vi kan sådan, trække til eksamen-agtigt. Så yes. Man kan godt se, at jeg har fået klippet hår, og det bølger meget.
Mandala. Mandala. Er det ikke Mandela? Mandela? Nej, jeg har tysk ord Mandala. Okay, frokostcall. Vi var nede ved en butik, der laver dansk smørbrød. Men der var ikke flere af dem, jeg gerne ville have. Jeg ville gerne prøve dem med hønsesalat. Så jeg gik i Rema, og så købte jeg kyllingewraps. De smager faktisk ret godt. Så købte jeg de her salami-pølser. Det er Laura, der har vist mig dem. De smager seriøst godt. Så har jeg købt en Mathilde-kakao. Oh my god, vis lige hvad Olli har købt. Så i næste modul, der har vi dans. Er det ikke nogen af den her? Laura, hun havde løbelsdag med den anden dag. Hedde, du er bare... Næste modul har vi dans. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal lave der i. So, right now we have Danish. So, Laura just said to me that I needed to clean up my uploader. Det var rent 9 minutter. Klokken er 17 minutter over 13, og jeg er fri kl. 14. Og jeg glæder mig. Lukas! She's vlogging. Ja, prøv at se Tarzan der. I første gang havde du sådan noget Anton hår. Det er fordi Anton, Anton har kun på toppen. Anton har kun på toppen. De har bare fuldt dig gennem første gang, hvor dit hår vokser. Jeg vil ikke være med, fordi jeg ligner den pølse fra Rema. Sidst jeg gjorde det her, ikke? Så gik jeg rundt, og så kiggede alle mærkeligt på mig. Her har vi Bangsted. Her har vi to, der sover. Der er altid den type i klassen. Ej, du tager mig. Tykker du tager den? Forum. Okay. Forum i vores hjerte. Aldrig mere. Nej. Anton. Nu vil Louise have et kram igen. Ja, så. Nå, hvor du sidder, kommer også til at savne dig. Hvad filmer I? Vlog, vlogging. B-team, eller halla. Er det fandme et wack-ass? Tykke gøn. Det er min kæreste. Kom Louise ind. Hvad fint. Åh, jeg kunne bare stikke flæsk med kusinesovs. Nej, det fik jeg på vloggen, Ørlig. Nej. Jeg lyder som en fed. Hvor blinker den? Klokken har ramt 14, og vi er fri, og nu skal jeg hjem. Det her er en af de sidste dage, hvor vi skulle sammen. Vi har fri torsdag, fredag, lørdag, søndag. Vi skal have... Så nu er klokken blevet 20 minutter over 2, og jeg er lige kommet hjem og har lige sat mig i min dejlige sofa. Jeg er i gang med at redigere en vlog, som jeg rigtig gerne vil have op i dag, så den vil jeg bare lige sætte mig op for redigeret færdig, så den kan komme op. Så ja, hvis I kan se den, inden jeg ser den her video, så kan I eventuelt gå ind og gøre det efter. Den er i hvert fald mega grineren. Vi er ude og fejre min veninde Helena, og så ender vi på en bar, og ja, den er i hvert fald ret grineren, og ja. Yeah. Så det vil jeg egentlig bare lige sidde og gøre. Nå, det er lige en time efter nu, og jeg har lige fået redigeret sådan resten af vloggen og lige fået den sådan færdig. Så nu skal den egentlig bare gemmes, og så skal jeg egentlig uploade den. Men det der sker, det er, at jeg faktisk for lang tid siden, to måneder siden, bestilte en virkelig fed sådan lænestol fra Sofa Company. De har lige ringet til mig, og de kommer nu. Det var, leveringsdagen var nemlig i dag. Det bliver så nice. De er her inden for 10 minutter, så bliver den båret op, og I kan se den, når den kommer. Jeg fik også en besked her, da jeg var i skole, med at mit HelloFresh, det ville forventes at være fremme 15.24. Klokken er 15.24 nu. Nå, så mit HelloFresh, det kommer så også. Men min orange velour-lænestol fra Sofa Company, den skal stå lige her. Ej, jeg glæder mig så meget til det. Det er begyndt at lige noget, du. Med mine nye spisebordstole herinde. Ej, de er seriøst så flotte. Jeg elsker dem. Jeg glæder mig til at vise jer hele min lejlighed, sådan meget detaljeret, og fortælle, hvor alt er fra, og det her rum, det kommer også til at se helt anderledes ud. Okay. Woohoo. Okay, så nu har jeg fået min HelloFresh måltidskasse, som jeg kommer ind på lidt senere. Men jeg har altså også fået min Sofa Company lænestol, som jeg skal unboxe nu. Den er godt nok lidt en stor fætter. Wow. Ej, hvor er den flot farve. Oh my god.
Den skal jeg have ud nu. Den er kæmpe, den her. Okay, den er meget større, den her. Hold kæft, en stor papkasse. Altså, jeg kunne gå ind og bo i den. Den er jo gigantisk. Og så skal puderne. Jeg havde aldrig troet, den ville være så stor her. Jeg troede ikke, det var sådan en, man kunne ligge i. Jeg troede mere, det var sådan en, man kunne sidde i. Den er meget sej. Den er lidt stor i det her rum, men altså, sådan er det jo også. Når, altså, normalt så skubber jeg jo mit tv derinde, så der sådan lidt. Men som I kan se, så går de orange farver igen i det her rum. Jeg har jo den her velour. Jeg har sådan en her, og jeg har faktisk også købt en, der er lidt større, der skal være her ved siden af. Og så har jeg det her også orange maleri her, eller plakat her om i baggrunden. Nu er min vlog i gang med at uploade, og ja, så det vil jeg egentlig bare lige lade den gøre, og så tror jeg lige, at jeg skal få styr på det her pap. Jeg tror endda lige, at jeg skal skære det ud i nogle mindre stykker, så det kan komme ned i mit paprum. Nå, det er lige en del senere. Klokken er faktisk ret mange. Den er 8:30. Og ja, jeg har jo mine måltidskasser her i. Og jeg har jo snakket om HelloFresh før, men til jer, som måske ikke ved, hvad det er, så er det altså en virksomhed, som ligesom laver måltidskasser til folk. Og jeg synes, at de her måltidskasser er mega smarte, fordi at mit problem, det var lidt sådan det der med, at jeg flyttede hjemmefra, og så synes jeg lige pludselig, det var mega svært, det der med, at man hver dag skulle finde på noget aftensmad. Fordi jeg var jo egentlig bare vant til, at det var sådan mine forældre, der bare lavede mad til mig hver aften, og at jeg ikke skulle tænke på noget med at handle ind eller noget som helst. Men nu hvor at jeg får HelloFresh, så altså, det har bare løst mit problem. Man kan i hvert fald vælge, hvor mange mennesker man er i sin husstand. Og så kan man ellers bare vælge sådan lidt imellem, om man gerne vil have lidt mere til de klassiske retter, om man er til de hurtige og nemme retter, eller om man er mere til sådan noget vegetarisk, eller også kan man vælge. Og det er mega smart. Og der er bare nogle mega lækre retter, som man kan vælge imellem hver uge. Det smarte er egentlig, at du bare får sådan nogle her. Og jeg vil rigtig gerne vise jer, hvad jeg ligesom har valgt i den her uge. Det første, det er den her chicken tikka masala med jasminris og agurkesalat. Så har vi den her svampepizza med spinat og tomatsalat. Så har vi den her citronlaks med ovnbagte sesamkartofler, broccoli og dill. Den skal jeg have i morgen. Og den, som jeg lige craver i dag, og den, som jeg kommer til at lave i dag, som jeg også vil vlogge, det er den her honning- og sojamarineret kylling med peanutsalat, fritter og aioli. Det synes jeg simpelthen bare ser så nice ud. Det er mega smart, fordi at heroppe, der kan jeg ligesom se, at det er en brun farve. Så jeg åbner egentlig bare min boks og finder den pose med samme farve på. Og så er mine ingredienser egentlig den her pose. Jeg har en ingrediensliste heromme. Og hvis jeg vender den om, så har jeg altså den her opskrift. Det der også er med HelloFresh, det er, at man ligesom lige pludselig får øjnene op for, hvor meget man egentlig sådan der kan gøre. Altså man lærer i hvert fald at lave sygt mange retter. Jeg troede for eksempel aldrig, at jeg ville lave citronlaks. Og prøv at se, hvor lækkert det ser ud. Altså, det ville man jo aldrig sådan lige finde på selv. Så hvis man er sådan en derude, der rigtig gerne også vil begynde at lære lidt at lave nogle spændende retter og sådan noget her. Det her, det udfordrer også sådan lidt min kredsenhed. Fordi så får jeg ligesom prøvet nogle råvarer og sådan noget, som jeg jo normalt ikke sådan ville købe. Så ja, hvis I sidder derude og også rigtig gerne vil prøve det her HelloFresh, så har jeg altså en rabatkode til jer. Det, som I kan gøre, det er, at I kan gå ned i min beskrivelseboks og bruge linket. Og ellers, så kan I altså bruge min rabatkode. Min rabatkode, den vil give 30% rabat på de to første kasser og 10% rabat på de resterende anden og tredje kasse. Og du vil altså få en besparelse på 725 kroner i alt. Så vil det ikke spare lidt gode penge på noget mad? Så ja, der står egentlig, at den her, den tager 35-45 minutter. Og det første, jeg skal gøre, det er, at jeg skal tænde ovnen på 220 grader varmluft, fordi at jeg skal lave nogle pomfritter. Så jeg vil egentlig bare filme, at jeg laver den her ret, og så vil jeg egentlig lige lave en taste test, når jeg er færdig. Okay, så det her, det er de ingredienser, som vi skal bruge til den her ret. Vi har noget kyllingebryst, så har vi noget soja og noget honning, som det skal marineres i. Kartofler til pomfritter, aioli til dyppelse, sesam, peanuts, hvidløg, tomater og salat.
de her fritter. Og den her mega lækre marineret kylling. And a little bit of salad. Det her, det kan sgu noget. Og det ser også godt ud. Så husk, hvis I også godt kunne tænke jer at afprøve HelloFresh, så vil det altså være et link nede i beskrivelsesboksen, så hvis I trykker på det link, så får I altså en rabatkode, som er at få 30% på de første to måltidskasser, og herefter 10% på den resterende tredje og fjerde måltidskasse. Så nu vil jeg lige sidde og nyde min mad, og så tænker jeg, at jeg skal se noget Paradise Hotel herefter, fordi at jeg har ikke fået set afsnittet, og så er dagen egentlig ved at være over. I'm watching Paradise Hotel. Klokken den er 10:30, og jeg går i seng efter det her afsnit. Så står man her. Nu skal jeg lige fjerne min makeup, som egentlig er 90% af. Ej, men det har været en virkelig god dag i dag, og det har været mega hyggeligt at vlogge og sådan hen i skolen, og så bare det så underligt at tænke på. Jeg har seriøst sådan 5 skoledage tilbage eller sådan noget. Det er sygt i hovedet. Og fordi i morgen, der er det sidste skoledag den her uge, altså onsdag, fordi vi har helligdag torsdag og fredag. Det skal også lige siges, at jeg vlogger i min studentertid. Jeg vlogger i hvert fald den dag, hvor jeg får huden på. Og jeg skal nok, ja, vlog. Jeg kan simpelthen slet ikke vente. Jeg går virkelig meget op i sådan nogle store ting. Og jeg glæder mig til at sove. Jeg er seriøst træt hver dag, jeg vågner. Jeg skal bare lige nyde de sidste dage. Det er også derfor, jeg har sagt, at jeg skal ikke pirke nogen moduler. Jeg skal bare nyde at være der. Ærligt. Det er godt nok ikke meget skole, jeg har fået her i 3.G sådan rigtigt. Jeg har sgu ikke haft en fredagscafé eller noget sådan skoleligt arrangement siden. Jeg var det starten af 2.G, og nu er altså i slutningen af 3.G. Så det er sgu lidt nederen, at vores gymtid sådan lidt er blevet taget fra os, ikke? Sådan kan det jo desværre gå. Det er bare super ærgerligt. Altså, jeg ville gøre alt for, at jeg gik i folkeskole, for eksempel, da corona var. Jeg følte virkelig bare, at gymnasiet er noget helt specielt. Og det er bare sådan en tid, man ikke lige får tilbage. Men heldigvis, så sker der ikke noget med vores studentertid. Altså, kender I godt det der, hvor jeg har varme fødder? Skal du fucking tage? Så skyller jeg dem altså i koldt vand. Er jeg den eneste? Ærligt, svar mig lige på min, er jeg den eneste spørgsmål nede i kommentaren. Så jeg glemte sgu lige at sige farvel i min vlog, men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I har set hele vejen hertil, så skal I gå ned i kommentaren og skrive hindbærsnitter. Det ved jeg ikke, det var bare lige det, der kommer på min hjerne lige nu. Og så vil jeg bare sige, at I skal glæde jer til alle mine fremtidige videoer. Der vil være en masse studentervlogs, generelt vlogs, og jeg går fuldtid efter sommerferien, så det bliver bare mega fedt. Så tusind tak, fordi I så med. Vi ses i alle mine fremtidige videoer. Hej hej!